Innovation og entreprenørskab er kommet på skoleskemaet. Og det skal vi være glade for. Det er nemlig også skolens opgave at give eleverne mulighed for at få et godt job bagefter, eller måske endda starte deres egen virksomhed. Vi skal bare huske, at selvom vi hele tiden råber, robotterne kommer i de her dage, jamen så vil der nok også i fremtiden være brug for nogen, der gider at tage et arbejde, hvor man ikke skal sidde og finde på nyt hele tiden. En af historieundervisningens udfordringer er, at eleverne nogle gange har svært ved at se formålet med faget. Og det er et problem, fordi det er sværere at få noget ud af en undervisning, hvis man ikke kan se formålet med den. Her kan innovationens fokus på værdi og praktisk anvendelse hjælpe, fordi den kan give eleverne noget konkret at bruge stoffet til. Innovation handler om at skabe noget nyt, der har en værdi for nogen. Når det gælder erhvervslivet, er det relativt simpelt at måle, hvad der har værdi, for her har vi markedet. Hvis der er nogen, der er villige til at betale penge for det, du har lavet, jamen så havde det åbenbart også en værdi for nogen. Men det bliver straks vanskeligere, når det er andre områder, der skal innoveres. Når vi for eksempel taler om innovation inden for kultur, eller samfund eller politik. For hvem bestemmer værdien her? Hvem måler værdien af kultur? Og hvem måler, om en innovativ politisk nyskabelse er god eller dårlig? Og her kan kulturfag og humanistiske fag måske også hjælpe innovationen. Alt for ofte begynder vi nemlig at diskutere løsninger, før vi overhovedet har kigget nærmere på spørgsmålet. Det grundlæggende problem. Har vi overhovedet overvejet, hvad det er for et samfund, vi gerne vil have i fremtiden? Har nogen tænkt lignende tanker før os? Og har vores innovative idéer overhovedet nogen mulighed for at ændre samfundet og ændre det i den retning, vi gerne vil have? I kulturfagene og de humanistiske fag ligger der en næsten grænseløs mængde af måder, samfundet og menneskene og virkeligheden kan anskues på. Og den mængde og det grundlag kan man bruge til at skabe sine egne gode spørgsmål. Gode spørgsmål, som en innovativ tilgang kan hjælpe med at løse. På den måde kan innovation hjælpe kulturfagene, og kulturfagene kan også hjælpe innovationen. Men kun hvis det sker med gensidig respekt for det, som henholdsvis innovationen og kulturfagene tager med til festen.